Hej YouTube. Jeg laver bare en lille livestream. Og ja. Jeg synes godt, vi kunne få lidt flere subs, hvis der var noget det derude. Det er ikke noget, der rigtig betyder noget, men det kunne da godt være lidt rart at få nogle subs. Altså, det er altid så, hvis I gider sub mig, så perfekt, så tror jeg nok, jeg begynder med at lave lidt, optage lidt flere spil og sådan noget, hvis I gerne vil have det. Bare skriv noget i linket, hvad for et spil I vil have, jeg skal optage, og altså, jeg har nogle par stykker, som jeg skriver ned på beskrivelsen. Og så please alle dem, der sidder og disliker og synes, jeg er svin, det er ikke bare fuck af, og så er I så med til at komme til, eller hvad? Altså, så sender jeg også et link til en af mine andre gode. Han er god til at lave film. Ham kan I så lige se, sidde og kigge på hans film, ikke? Han hedder Christian med gruppen, tror jeg. Han er meget god til at lave film. Han har talent. Det var bare det, jeg vil sige, drenge. Så ja, vi ses. Hej.